Hej. Thomas Bredal med en lille anbefaling. Austin Lucas kigger forbi formaten den 15. i 12. spiller en lille intim koncert. Han er en amerikansk singer-songwriter, og jeg oplevede ham selv for 11 år siden på en lille klub nede i München. Købte alle pladerne og fulgte med i, hvad han lavede lige siden. Og jeg har nok også haft en lille finger med i spillet på at få ham til Danmark i den her omgang. Så jeg håber, vi ses på formaten Austin Lucas 15. i 12.